lige på rejse i den danske rejsehistorie. Vi kommer vidt omkring i den serie, som begynder nu. Vi er i København. Vi er uden for København. Vi kommer til lokaliteter i Jylland. Overalt møder vi mennesker og har samtaler om spændende emner inden for rejsehistorien. Følg med. Rigtig god rejse og velkommen med os. I rejsehistorie, jeg er Ditlev Tam, og i dag står jeg i Jylland, nærmere bestemt i Djursland, foran en dansk renæssanceherregård. Det er Skafføgård, et anlæg opført i 1582 af en af landets dengang mægtigste mænd, Jørgen Rosenkrantz, medlem af Christian den 4.'s rigsråd, en af hans formyndere, da Christian den 4. var ung. Han havde to herregårde, Rosenholm lidt herfra, og Skafføgård, en til hver af sine sønner. Det er i sig selv allerede en spændende historie, og det er et fantastisk renæssanceanlæg. Men når vi er her i dag, så er det ikke på grund af Jørgen Rosenkrantz, så er det på grund af en senere ejer af denne herregård, nemlig Jakob Brønum Scavenius Estrup, kendt som landets længst siddende statsminister eller konseilspræsident fra 1875 til 1894. Den, der har lagt navn til provisorieårene Estrup-tiden, kendetegnet ved den voldsomme kamp om parlamentarismen, som først rigtig sluttede i 1901 med det såkaldte systemskifte. Historien om Estrup og denne gård er jo den, at den unge Estrup, for han var kun 27 år på det tidspunkt, han fødtes i 1825, besøgte en bekendt ikke langt herfra, kom forbi, så denne gård, som på det tidspunkt var til salg, det var i 1852, faldt for den og købte den. Forholdet er nemlig det, at Estrup på det tidspunkt var en velhavende ung mand, hans far var godsejer. Egentlig var hans far uddannet som akademiker og havde ledet Sorø Akademi, men han giftede sig rigt ind i en familie. Scavenius giftede sig først med to søstre efter hinanden, arvede og kunne købe et gods Kongsdal. Vi er på et tidspunkt, hvor der var meget tuberkulose. Moren døde af tuberkulose. Estrup havde en bror, der også døde af tuberkulose. Hans far døde i 1846, så han stod altså pludselig som arving til et gods og med muligheder for også, og det var det, han ville, at erhverve sit eget. Han var uddannet som forstkandidat, så han så altså i første omgang mulighederne i det sted, der lå her. Og så vi skal forestille os altså en gård, der lå i et ret øget område som et sted, hvor man kunne plante og hvor man kunne dyrke skov. Og det gjorde han også. Og han var hesteinteresseret, og de gamle avlsbygninger, som vi ser omkring os, de blev fyldt med heste. Men her boede han altså fra 1852 og i virkeligheden hele sit liv. Den Estrup, vi møder, og som vi skal tale om, når vi er på Skafføgård, er jo privatmanden Estrup. Den unge, i virkeligheden usikre Estrup, bare 27 år gammel, der i 1852 køber det her gods, gradvis avancerer, kommer ind i det politiske liv, men har det her sted, som der, hvor han trækker sig tilbage og foretager det, som han mest holder af. Han holdt af at passe heste. Der var et stort studeri her. Han holdt af at plante skov og gå i skoven. Estrup var uddannet ganske ung som forstkandidat. Han begyndte det studium som 17-årig, og det var bare et par års studium. Og den Estrup, som altså her kan trække sig tilbage fra 1857 og også nyde et familieliv. Altså, vi skal virkelig forestille os, at her kommer altså en ung, ensom mand ind, bor alene på denne gård i 5 år, indtil han i 1857 gifter sig med
Regitze, som hvis far ejer et stort, eller besidder af et godset Holstens hus på Fyn. Og så, ja, så begynder et rigtigt familieliv. Men besiddelsen af det her gods er også grundlaget for en politisk karriere, som i virkeligheden begynder allerede 1854. Man er opmærksom på denne unge mand, får ham op, han lader sig opstille, er en kort periode i Folketinget, kommer med i amtsrådet, er med i den lokale politik. Og alt det er jo så det, der fører til, at vi til sidst ender med den ældre politiker, som vi ser foran os her, begynder altså i den lokale politik en kort periode i på Rigsdagen, dyrker så og beskæftiger sig med sit gods, fordi vi har at gøre med politikere, som ikke på den måde er født til at være politikere, eller slet ikke levebrødspolitikere. Estrup var en landmand, og det er jo det, han ville. Og så kom han ind i politik, og for alvor rigtigt i 1875, da han bliver regeringsleder. Og det er sådan set den position, vi ser ham i det flotte billede, som hænger her, malet af maleren Jerndorff. Det er måske det, man mest kender ham så, siddende her som the elderly statsmand i sin stol, inde i det store arbejdsværelse, som vi vil gå ind i om et øjeblik. Jeg sidder her i den gamle konseilspræsident Estrups egen hvilestol, og jeg sidder i hans arbejdsværelse på Skaføgård foran det, som måske er det mest i øjnefaldende og på mange måder fantastiske møbel, som er her i huset. Et renæssanceskab, der nærmest er indbygget i borgen, udført af en hollandsk kunstner, Michael von Groningen, altså også en gang der i slutningen af 1600-årene. Her er billeder af de fire evangelister, scener fra det Nye Testamente. Lige bag mig kan man se Johannes den Døbers afhuggede hoved, og man kan se Paulus omvendelse, og nederst har vi historien om Samson. Og indeni, ja, der har man jo alt det, der skal bruges, når man skal føre en husholdning herude på landet, og der tit kommer mange gæster. Men vi skal tale lidt om den person, som er Estrup er. Og den person, der rykkede ind her i 1852, var jo en ensom mand. Det var en mand, som havde levet indtil da også lidt under indflydelse af, at familiens medlemmer var døde af tuberkulose. Han havde tilbragt lange vintre i Sydeuropa, var så meget berejst. Han havde været i Italien, Spanien, Frankrig og kendte til og fulgt med i, hvad der egentlig skete i europæisk politik på det tidspunkt. Han havde fået sin forskandidateksamen, og han var også meget optaget af livets alvorlige spørgsmål. Vi kan følge hans dagbøger nemlig, hvor han også skriver om sin læsning af Søren Kierkegaard, og specielt de overvejelser, som Kierkegaards værk om kærlighedens gerninger sætter i gang i ham. Han var sådan en af dem, der gemte alting, så i tårnværelse heroppe, der er faktisk alle hans papirer lige fra de tidligste ting, han kunne skrive, og indtil hans død. Og det havde jeg det privilegium for nogle år siden at kunne bruge som grundlag for en biografi af ham. Men vigtigt at holde fast i, når man ligesom forestiller sig ham siddende her i hans egen stue, er jo altså denne meget private del af ham. Godsejeren, forstmanden, ham der også læste fra 1857, også familiefaren med en kone og efterhånden 6 børn, som altså trak sig tilbage her og egentlig på mange måder betragtede det politiske liv som en forstyrrelse. Hvis man havde spurgt ham selv, så ville han jo nok have svaret, at den lykkelige tilværelse havde været at passe sine godser. Men pligten kaldte. Og nu er vi jo tilbage altså i det helt tidlige danske folkestyre. Estrup er født under enevælden 1825.
i 1848, da han er 23 år gammel, sker så revolutionen, der fører til, at man året efter får en grundlov, og så kommer der et parlament. Man havde allerede var begyndt lidt med amtsråd, og som sagt, sådan en ung mand som Estrup, han er en, der så er bud efter for at finde egnede kandidater til at følge disse forsamlinger ud, og han er altså med tidligt til at skabe altså det, der bliver et arbejdende dansk folkestyre. Når vi taler om J.B.S. Estrup, så taler vi jo om en af de mest kontroversielle skikkelser i dansk politisk historie. Ja, nu er det glemt. Kampen om parlamentarismen, den der afsluttedes i 1901. Men i årene 70'erne, 80'erne, 90'erne var Estrup jo virkelig omtvistet. Der var dem, der holdt med Venstre, som ønskede, at det var kongen skulle udnævne en regering med støtte i Folketinget, hvor Venstre havde flertal, og så var der altså dem, der mente, at det skulle kongen altså have lov til at bestemme selv, og Estrup var jo netop garanten for det styre, som støttede kongens ret til at udnævne ministerne selv. Det blev jo som sagt jo meget kontroversielt, og der skal jo ikke herske tvivl om, heller vi sidder i Estrups egen stue her, at den kamp blev unødig lang, og det blev unødig hård, og Estrup og hans ministre, de bærer også deres del af skylden for det. Venstre har også sin del af skylden. Venstre brugte jo det middel at nægte at vedtage en finanslov. Det er jo ikke helt i orden at gøre det på den måde. Og omvendt gjorde Højre-regeringen, Estrups regering, jo så det, at man udstedte foreløbige love, som ikke blev vedtaget i, Folketinget, men blev udstedt altså alene med baggrund i, at de var vedtaget i Landstinget. Men vi skal lige huske på, at inden det kom så vidt, så var Estrup faktisk en meget populær minister, og ingen kan jo frakende ham, stor dygtighed. Hans ministerperiode og ministertid, den begyndte i 1865. Der blev han udnævnt til indenrigsminister i regeringen, og en af hans hovedsager, det var altså udbygning af den danske infrastruktur, at der kom jernbaner rundt omkring. En af hans fortjenester var også at arbejde stærkt for, at der blev bygget en havn i Esbjerg. Man havde jo det umiddelbart efter krigen i 1864, og de adgang, der var til mod vest, havde jo ligget i vidt omfang i hertugdømmerne, som nu var afstået, og så var der behov for denne nye havn i Estrup, Esbjerg. Og Estrup var jo i den grad en af dem, der havde sans for, hvad det var, man skulle have nu. Ny teknik, nye havne, og var jo blevet kendt og værdsat som virkelig en dygtig minister. Han var så også en af bagmændene bag grundloven i 1866, i den forstand, at han var med til at få forhandlet igennem, at denne grundlov jo gav jordbesiddere en større politisk indflydelse, end andre havde, og dermed var med til, og det var jo især netop i Rigsdagens Landsting, og jo altså dermed med til at skabe det politiske system, som han så selv også var med til at opretholde så længe, nemlig at der var to kamre, et folketing og et landsting, og at landstinget typisk ville blive mere konservativt. Senere talte man om højre, fordi der sad de mest velhavende godsejere og de mest velhavende vælgere, fordi de havde en privilegeret og udvidet stemmevægt netop i den del af parlamentet, Så ingen kunne være i tvivl sådan set om, hvad det var, Estrup stod for.
Men det var jo ikke bare politik, det var jo en, kan vi sige, en personlig ethos, som handlede om, og som på mange måder også er afspejlet i, at han ejede Skaføgård. Det kunne minde lidt om de gamle rigsråder. Altså, regeringen var kongens minister. Det var regeringens opgave at støtte kongen, og folk som Estrup og dem, han omgav sig med, var helt overbevist om, at netop mennesker, der havde jord, og dermed en forankring sådan i den danske muld, det ville være mennesker, som i særlig grad netop ville værne om Danmark, og som kongen kunne bruge som støtter. Man vidste aldrig, ville han sige, med gårdejere og andre former, for dem, der, som var dem, der jo var kernen i Venstrepartiet. Det var ikke mennesker. Vi står her i et socialt Danmark, som har sine lag, ikke sandt? Set med disse godsejerøjne, så var altså gårdejere ikke egnet til at lede en regering, end sige til at sidde i den. Og det sidste havde han jo i hvert fald ikke ret i. Og det var netop denne modvilje mod gradvis at få inddraget andre kredse end dem, der nu havde indflydelsen i landstinget og i højre. Det var denne modvilje, der varede så længe, som både gjorde ham til landets længst siddende, i dag siger vi statsminister, dengang konseilspræsident, men som jo også førte til, at der blev en friktion i det danske samfund mellem dem, der synes, at nu er det for meget, ikke? Nu må vi virkelig se at få folkestyret gjort til et rigtigt folkestyre, hvor man inddrager det største parti, Venstre, og så dem, der kunne støtte denne kongelige politik. Vi ved jo fra Estrups egen dagbøger og breve, at han selv jo overvejede med mellemrum, særlig stærkt i 1882, om det nu ikke var nok, om man ikke skulle holde op. Men så altså havde den her pligtfølelse i sig, at så længe kongen havde brug for sådan en regering, så gav man ikke op. Det gav sig jo et ret brutalt udslag på et tidspunkt, fordi Estrup er jo den eneste sådan politiker i nyere tid, der blev udsat for et attentat, som kunne være gået helt galt, for Estrup havde jo en bolig i København og boede i Toldbodgade. Og en dag i 1885, da han kommer hjem til sin bolig, kommer en ung mand hen og skyder på ham. Det ene skud går forbi, det andet rammer en knap og rikoschetterer. Og Estrup er meget cool, han går bare ud og spiller bridge bagefter. Den unge mand bliver pågrebet, senere også dømt for attentatforsøget. Men netop dette attentatforsøg var jo så, det blev så med til også, måske hos ham selv, at give en fornemmelse af, at han havde en mission, men styrkede i hvert fald højere meget, og gav så også en styrke for højre i den fortsatte provisoriekamp indtil 1894. Ja, inden vi forlader dette rum, som Estrup lod indrette, skal vi lige lægge mærke til dekorationen på væggen. Den er jo meget senere. Det er maleren Mogens Andersen, som har fået lov til her at give det her rum et helt nyt og, synes jeg, meget, meget forfriskende liv. Skaføgård er et hus med atmosfære. En moderne atmosfære, fordi det er så smukt indrettet nu. Og så altså også en atmosfære, som gør, at mindet om den gamle konseilspræsident bliver ganske stærkt, når man kommer herinde. Han har bygget og bygget om. Der er billeder af ham. Og i det rum, vi står i her, er vi måske allernærmest privatsfæren. Jeg står foran et portræt af hans hustru Regitze. Foran mig har jeg det bord, hvor han sad og arbejdede, når han var hjemme på Skaføgård. Og omkring os hænger billeder af hans far, hans mor, hans stemor, hans svigerfar. Altså de mennesker, som var med til at skabe den intimcirkel, som sådan en politiker også har haft, og som har været noget af det, der har været baggrunden for, at han også kunne være så tof som politiker, som han var. For det var han jo. Han, og så måske hans justitsminister Nellemann, det var dem, der bar den ganske hårde politik igennem, som blev ført i de år,
gennem kriser, men som stod fast ved, at der var ikke nogen, der skulle rokke ved, at det var kongen selv, der udpegede sine ministre. Og Estrup var godt sur, virkeligheden både, da han måtte gå af i 1894, hvor man prøvede at få en lidt mere forsonlig linje, og også i 1901, da han hørte, at den sidste højre regering var gået af, og man nu havde fået en venstre regering. Men han blev ved. Han blev ved som medlem af Landstinget og var i virkeligheden politisk aktiv næsten helt frem til sin død i 1913, 88 år gammel. På det tidspunkt havde han overdraget Skaføgård til sin søn, der hed Hector, men han kom her stadig væk og havde jo også det andet gods, der hed Kongsdal på Sjælland. Så han blev ved med at være godsejeren, og han blev ved med at være politiker. Som godsejer er der ikke tvivl om, at han var virkelig dygtig. Ingen kan sætte nogen plet på det. Han gik op i det. Han fik drevet et gods som det her frem til et sted, hvor man både kunne bo, og hvor der var skove omkring, og på samme måde, når det gælder Kongsdal. I det politiske liv, der vil han stå og blive ved med at stå som en kontroversiel skikkelse. Modstanden mod parlamentarismen, det er noget, vi næsten har svært ved at forstå i dag, og virkelig skal sætte os ind i tidens sociale forhold for at forstå. Der er ingen tvivl om, at han gjorde det af en indre overbevisning om, at det var det rigtige. Men det er jo ikke altid det, som er det rigtige i politik. Det holdt lidt for længe, men og gav anledning til en meget stærk forfatningskamp. Men jo også en tid, hvor der skete virkelig meget. Måske netop fordi staten ikke kunne blande sig så meget i mange anliggender, som man ellers ville. Så politisk blev det en død tid, en ubehagelig tid. Vi har måske endda næsten mindret sig om det nu. Men økonomisk blev det jo en blomstringsperiode, hvor man virkelig skulle rette det op, der var tabt i 1864. Og altså her, Estrup spiller en rolle, hvad man nu kan lide ham, eller man må respektere ham, så er han altså en væsentlig skikkelse i dansk politik. Og her har vi altså på Skaføgård fået lov til at opleve lidt af det, der har været hans verden, når han ikke befandt sig på Christiansborg, eller der, hvor rigsdagen flyttede hen i slutningen af 1880'erne. Det er privatmennesket, den respektable, den læsende, den manden med de store principper, som vi møder her. Han var den, der, da han blev tilbudt pension, da han gik af, sagde nej. Man får penge, når man arbejder, men ikke, når man ikke arbejder. Og en væsentlig del af hans arbejde, det er altså netop, at denne gård står her i dag, som den gør. Tak til jer, der har fulgt med indtil nu. Og hvis I har mod på at fortsætte, så tænker vi videre. Der er stadig mange steder, vi kan besøge, og mange gode historier.